Yes, velkommen tilbage. Jeg er lidt forsinket, fordi det der fyrfadslys har brændt 4 timer og 42 minutter, helt vildt lang tid. Så jeg vil lige en aftentur til NATO. Kigge efter flere billige toaster. Valgaften her på DR1, det er jo folketingsvalg. Klokken er altså nærmest 10 minutter 9. Men det er fordi det der fyrfadslys har brændt nærmest 5 timer, eller 4 timer og 42 minutter. Jeg har lige sat det ud her. Så jeg skal bare gøre noget det kamera med i lommen her. Og det er så flere gange jeg er til NATO på dag. De har sådan nogle pizza toast, koster 17,5 kroner normalt. Og de er til sådan et lokalt tilbud til 5 kroner. Så kan jeg lige købe 6 stykker, hvis der er mere af dem. 6 stykker af dem. Og så så jeg nogle deodoranter til 13 kroner. Så jeg ved ikke, om jeg skal købe flere fyrfadslys. Så jeg har købt sådan en pakke de der 4 timers fyrfadslys til 25 kroner for 50. De kunne alle sammen brænde langt mere end 4 timer, så det er jo nok det allerbedste og billigste. Så jeg har lige optaget 80 minutter på det der strilys, så jeg vil lige spare på strømmen, og jeg har snakket en masse timer, jeg er træt, jeg vil ud af døren nu. Så en kort video.